har fødselsdag, og der har han jo, og det er i dag. Michael har fødselsdag, og der har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Hey! Michael har fødselsdag, og der har han jo, og det er i dag. Michael har fødselsdag, og der har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Hey! Michael har fødselsdag, og der har han jo, og det er i dag. Michael har fødselsdag, og der har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil, og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hey! Og det bliver i det her tilfælde et skændora. Min far er jo ikke, så jeg skal altid, jeg har altid en tradition med, at vi skal råbe det skændora. Jeg siger hip, og så siger man hurra som svar, og så siger jeg hip hip, så siger man hurra hurra, og så 3 gange hip og 3 gange hurra. Og det foregår, at Carsten bliver ikke i højt lydstykke, så højt, så hårdt man kan sætte ind, det er jo bedre. Rigtig skændagtigt. Michael, er det længe leve? Hurra hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip hip! Hurra! Hurra!